to strenge i DNA åbnes som en lynlås af et enzym. Det betyder, at baseparerne skilles fra hinanden. Baseparerne i DNA er adenin og thymin, og et andet basepar er cytosin og guanin. Så laves der en kopiering af et stykke af det ene DNA-streng. Det er kun det stykke, der udgør genet, der kopieres. Denne kopiering er også det, man kalder mRNA. mRNA flyder ud fra cellekernen ud til cellens cytoplasma, hvor den så binder sig til et ribosom. Ribosomet er en form for proteinfabrik. Derefter aflæser ribosomet mRNA'et. Det tager ribosomet ca. 30-60 sekunder at aflæse mRNA'et. En anden slags RNA, der kaldes tRNA, transporterer aminosyrer hen til ribosomer. Ribosomet aflæser en triplet ad gangen. tRNA afleverer aminosyrerne en ad gangen, og efterhånden bygges aminosyrerne sammen til et protein.